store internationale stævner og har Danmarks rekorder. Jeg tror, det er 3 vægtklasser, hvor han er suveræn indehaver af de danske rekorder. Nu han træner op til nogle større stævner, og det er kun for at være med og støtte sine kammerater på en træning. Så derfor starter طالما تشكل den stang, vi løfter på, vi har både 5, 10, 15 og 20 kilo stænger. Og det er noget med både, om det er kvinde, mand, men også noget med hvor mange kilo der er på. Så derfor så bruger du en lille smule rundt i kilo nu, for ikke at skifte start for det stejle skiveprocent. Men Ove, 56 kilo. Værsgo. 30 forsøg. Thank you.